Ved hjælp af et stykke skørt, slik og en random grineren video, skal Drøjer og Paluk gætte, hvilket land jeg leder efter. Er I klar? Kom nu, ja tak. Kom nu, den her, den kører lige ind i skabet. Drøjer, du har ikke en chance. Får I for satan, det er ulækkert. Er det ulækkert? Men jeg er nødt til at smage, altså. Det er sgu da her lækkert ud. Vi saltstænger med chokolade. Hvilket land spiser man sådan noget slik her i? Det er en video fra det land. Hold da. Det er det mest syrede, jeg nogensinde har set. Nej. Gå se. Hun laver sig simpelthen om. Det er en grin. Ej, hvor er det smadret, det her. Altså. Drøjer, han gik efter Australien, kan jeg se. Hold nu kæft, bro. Jeg fik 12 i geografi. Jeg kan fortælle jer, at i destinationen, der skal I skrive Japan. Så hvor er what the calculated distance? 0! 1-0 til mig! Ja, du var 0 km væk, du var 1000 km væk. Det er eddermame langt væk, du kan ikke komme længere væk. Jeg skal også med. Jeg ved godt, hvad det er, jeg har i munden. Du ved godt, hvad det er, du har i munden? Ja. Er du sikker? Ja, det gør jeg også. Jeg fjerner dig fra endnu. Hvad er du ude i? Sådan der, du skal skrive nu, vi aftalte. Jamen, jeg står lige og overvejer. Du skal skrive nu! Det er jo ikke der. Okay, jeg kan fortælle jer, at i destinationen, der skal I skrive Colombia! Nej, yes, tak! Drøjer, hvor er du varm? Du har skrevet Colombia! Hvad er det? Kom, er det ikke bananer? Jo, det er bananchips. Bro, du har snydt. Jeg har ikke snydt. Hvor er det sygt, du ved det? Jeg har den. Ja, jeg kender også den her. Hallo! Boks! Det er sgu da mig. Det er dig. Det er mod mig, bro. Jeg kan fortælle jer, at I begge to får et point her, fordi at Sverige er det rigtige svar. Det var selvfølgelig biler. Ja, men det var de sure. Ja, og de jeg prøvede at smide væk. Jeg kan ikke lide sure slik. Kan du ikke? Nej, jeg elsker sure slik. Jeg elsker sure slik. Det her, det smager sygt frødret. Ej. Ja, prøv at smage. Jeg skal lige smage. Nej, det har vi fået ud i Asien. Hold ja. Hvis du ikke kan se i videoen, havde du sagt noget helt andet, så havde jeg sagt noget helt andet. 3, 2, 1. Skriv det. I skal skrive ind i destinationen. Der skal I skrive Frankrig. Er det Frankrig? Ja! Hvorfor er I så syge? Hvorfor er det dem? Hvordan gad du det? Jamen, det der mange af, vi har skabt det. Skal jeg fortælle jer? Sammen med dem og så de der macaroons, mand. De hedder Profiterolle. Jeg ser lige, hvor langt jeg var, Drøjer. Hvor langt var du, så kan vi se, hvem der har vundet den her. Den har du vundet. Det har jeg, bro. Men jeg sørger, jeg har været i Egypten, og så har de så et helt... De har så meget tør kage dernede. Hvad smager det af? Det smager sygt meget kanel. Det er det er jo fandme dumt. Du har skrevet Myanmar, og du har skrevet USA. Jeg kan fortælle jer, at det, I skal skrive ind som destinationen, det er selvfølgelig USA. Yes! Det er folk i USA, de fyrer bare kanel i alt. Gør det der? I hvert fald, så står der 4-2 til dig nu, Paluk. Yes! På med binden igen. Pray for Satan. Har du smagt dem? Ja, det har jeg. Du har smagt alt, det mener ja, jeg. Ja, det her. Jeg elsker også slik. Jeg bliver sådan nødt til at smage nu, fordi det dufter virkelig ikke særlig godt. Nej, det smager helvedes til. Det smager bistrende. Det smager tørt, og så er der sådan en lille klam frugt inde i midten. Og så er der overtrukket med mørk chokolade. Ja. Det er bare tørt og klam på en gang, altså. Ej, det smager ikke godt det her. Det er sådan en dårlig delikatesse. Det smager virkelig dårligt. At du har skrevet Holland, hallo, du har skrevet Polen. Jeg kan fortælle jer, at I stadigvæk har 100% hitrate på landene, fordi Drøjer sådan rigtigt. Nej! Og
og jeg er polak. Det er min livret. Mm. Ja. Jeg elsker dem, og jeg ved fanden ikke, hvor de er fra. Føj, hvor er du lækkert. Det er sådan en disciplin, hvor der er en ost, der triller ned, og så gælder det om at fange ost. Øst! De slår så fucking meget, okay? Ej. Han er taktisk dyr, han sidder bare og kigger på Zimbabwe. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Det er den første gang, I ikke rammer landet, kan jeg fortælle jer. Fordi I skal skrive i destinationen England. Men hvem er tættest på? Hvem er tættest på? Det er Palle. Du er 849 km væk. Du er 817 km væk. Ja! Yeah! Oh! Ej, hvad er det her? Ej, kæbro. Okay, godkart. Jeg kan flyve det, jeg tror over en gang. Hallo, jeg synes faktisk, at når I tager binden af, så må I gerne se, hvad det er. Fordi jeg har aldrig set det selv før. Det ved jeg godt. Altså, jeg har aldrig set det her før. Det er det, ja. Men ja. Spiller blive hovedet. Jeg kan fortælle jer, at I er tilbage på sporet, fordi en af jer har gættet rigtigt. Så er det Palluk, for jeg har ingen idé. Hvordan ved du, at de er fra Argentina? Fordi det er fra Argentina. Jeg ved, at de spiser det. Så får du point mere. 6-3. Ej, hvor er jeg varm. Hvad fanden sker der? Jamen, jeg har ikke været i så mange lande jo. Vi er nået til den sidste runde. På med bindene. Og den er vanvittig, den her runde her, fordi at, den ved jeg ikke, om I gætter. Prøv for satan. Ja, jeg har ikke helt. Det er lidt stærkt, er det ikke? Det brænder på min tunge. Ja, det brænder. Det brænder helt op i røvhullet, altså. for det første kan vi komme ud af verden. Jeg tror ikke... Du kan ikke vælge Mars. Folk, der nyder det her, de bor ikke på den her jord. 10, 9, vi har været rundt omkring landet. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jeg kan fortælle jer, at en af jer har gættet rigtigt igen her. Ej, så er det Palluk igen. Og jeg kan fortælle dig, Palluk, at det er ikke dig. Fordi det er nemlig dig, der er. Kom nu, Thailand. Det er nemlig Thailand. Thailand. Det er en seafood snack. Spicy. Tørre blæksprutte. Det er ædermænd muligt. Ja, det kan jeg godt se. Det er den tentaklerne. Tusind tak, fordi I er så med derude. Vi ses i næste video, fan. Vi ses. Det er spøj. Vanvittigt. Prøv at dufte det. Prøv at dufte det.